igen på en måde, for i aften gennemføres den sidste debat mellem præsidentkandidaterne Donald Trump og Hillary Clinton. Men det er altså ikke kun i USA, at der er fuld gang i valgkampen. I Israel er særligt Trump-tilhængerne bogstaveligt talt på gaden for at kapre vælgere, og det vurderes at være, at der er omkring 130.000 amerikanske stemmerettede i Israel, og de kan få en afgørende betydning, det mener repræsentanter fra det republikanske parti i Israel. Må jeg besøge dig, Lena Udgaard. Velkommen til dig. Du er journalist og arbejder i Israel og de palæstinensiske områder, hvor du altså også har boet i 5 års tid. Hvorfor er det, at Trump-støtterne i Israel er så aktive? Jamen, forholdet til USA er vigtigt. Det er Israels stærkeste allierede, og det har altid haft en historisk stor betydning forholdet mellem de to lande. Men lige præcis i år er situationen anderledes. Valget kan have ret stor betydning for Israel. Historisk har der ikke været den store forskel mellem de demokratiske og republikanske præsidenter i forhold til deres politik på Israel. Generelt har USA konsekvent haft en politik, der for eksempel hedder, at USA anerkender ikke Jerusalem som Israels hovedstad, og at uanset om det har været demokratiske eller republikanske præsidenter, så har man kritiseret Israel for at bygge i de palæstinensiske områder. Trump er anderledes. Under kampagnen har han gået ud og sagt, jamen han synes, Israel bare skal fortsætte med at bygge inde på den palæstinensiske Vestbred, selvom det går imod som den internationale opfattelse, det som ulovligt at bygge i det, der skal være en fremtidig palæstinensisk stat. Og han har sagt, at han som den første præsident vil anerkende Jerusalem som Israels hovedstad. Så derfor så sidder nogle israelere og også amerikanere i Israel og tænker, måske kan Trump være det, der gør op med 50 års amerikansk politik i forhold til Israel. Så man har simpelthen en forventning om, at også et er, hvad man siger i en valgkamp, og det, der er jo altid måske en lille smule forskel på, hvad man rent faktisk siger, og hvad man så rent faktisk kan gennemføre. Men i Israel, der har man simpelthen en forventning om, at Trump simpelthen også kommer med de her udmeldinger, så frem han bliver valgt. Ja, i hvert fald er der tiltro til, at det her det, han har sagt nu. Altså, der er jo også en idé om, at Trump er lidt et wildcard, men blandt hans støtter er der virkelig en tro på, at han modsat Hillary Clinton, han fortæller sandheden, og han er virkelig Israels ven. Ja, og det kan man jo ikke ligefrem sige, at Obama har været, fordi hvis, igen, som du siger, der er jo en konsensus i forhold til, at amerikanerne støtter op omkring Israel, og det område, som Israel jo også rent geografisk ligger i. Obama, han holdt sin store tale i 2009 i Kairo frem for i Jerusalem. Det var noget, man bemærkede i Israel. Plus har han jo altså også været en meget, meget aktiv kritiker af bosættelsesområderne. Så hele den her diskussion om, at man måske også har en større forventning til en republikansk præsidentkandidat. Hvor afgørende er det, at man så kommer fra noget, som virkelig også er diplomatisk dødvande, hvis man kan sige det på den måde? Jamen, Obama har været ude bare for nogle få uger siden og endnu en gang fordømme bosættelserne og sige, at det er det, der er forhindring for, at der ligesom sker fred i området. Så det, at Trump ligesom går ud og tillægger en helt, helt anden kurs, der er der en eller anden forventning blandt højrefløjen om, at nu kan man komme ud af det her dødvande. Nu kan Israel endelig få lov til bare at bygge, hvor de vil, og måske endda også annektere. Det har han også været ude og sige, at USA skal ikke blande sig overhovedet i, hvad Israel gør og hvor de bygger. Og det vil jo være fuldstændig revolutionerende i forhold til tidligere amerikansk politik. Og hvis nu man så ser på jøder i USA, det er jo sådan en anden side, men det hænger jo alligevel sammen, men de har jo altså traditionelt set stemt på demokraterne. I tale sætter man slet ikke det skisme i Israel, altså at måske kunne man jo også forestille sig, at det går i clinch med de jøder, som så bor i USA, i forhold til de amerikansk berettigede vælgere, som så er i Israel? Ja, det der er så ironisk, det er, at hvis man ser på det sidste valg i 2012, der var der hele 85% af de amerikanske vælgere i Israel, som faktisk stemte på den republikanske kandidat Mitt Romney. Ser man på USA, var der 70% af den jødiske vælgergruppe i USA, som stemte på Obama. Så der er helt sikkert en modpol der. Jeg talte med en repræsentant for demokraterne i Israel. Han kom til i 80'erne og sagde, at på det tidspunkt, der var mange af de amerikanere, der tog til Israel, de tilhørte venstrefløjen. De kom til Israel for at bo i de her kibbutzer, de her kollektiver. Det var ligesom deres motivation på det tidspunkt. Men at der de seneste år er sket et skifte, sådan at den nye gruppe, der kommer mere
mere af religiøse årsager. Det er de religiøse, jøder, mere konservative jøder, som også nogle gange kommer af politiske årsager for specifikt at bo i bosættelserne, som de mener skal være en del af Israel. Så på den måde er der sket et kæmpe skifte fra hvem det er, der bliver drevet til at flytte fra USA til Israel. Og derfor så er det en helt anden vælgergruppe, der vi ser der. Og set fra et israelsk synspunkt på nuværende tidspunkt, hvis vi sådan lige forholder os også til, hvad der er realpolitik omkring israelerne. Altså der er jo en krig op i nord i forhold til Syrien, der er jo også fortsat stridighed med Libanon. Og landet er jo stadigvæk i en situation, hvor det er, man jo stadigvæk føler, at der er en trussel, særligt også fra iranerne, selvom der er lavet en aftale på atomområdet. Så hvad er det, at man ud over de her anerkendelse af basale ting, som jo er grundlæggende for den israelske stat som sådan, hvad er det, man har behov for, set fra et israelsk synspunkt fra en amerikansk præsident? Man ønsker en, der er en stærk person, og som helt klart melder ud, at de vil bakke op om Israel uanset hvad. Og det har begge kandidater faktisk gjort. Hillary har også på et meget tidligt tidspunkt i kampagnen meldt klart ud, at hun er Israels ven, og at Israels sikkerhed ligesom kommer først. Men Trump, fordi han måske har været mere frembusende, så ser man mere mod ham som den her sådan stærke mand, som i hvert fald med sikkerhed vil bakke Israel op. Omvendt så kan man så sige, at hele den her kampagne, vi ser lige nu, hvor meget er der egentlig i måske at få 130.000 stemmer til at gå til at sende deres stemmer? Ud af 129 millioner, som stemte ved det sidste valg, at det jo kan det virke som en dråbe i havet. Men i forhold til de eksperter, jeg talte med, så mener man også, at det er for at sende en signalværdi hjemme. Altså historisk har der været en gruppe af republikanske konservative, både jødiske og kristne vælgere, og de er meget kritiske over for Trump. De mener netop, at han er et wildcard, at han er lidt utilregnelig og ikke helt stoler på ham. Men de stemmer også i forhold til, eller det ligger det meget på sinde, USA's forhold til Israel. Så de stemmer også meget ud fra det. Så hvis man nu sender et signal fra Israel om, at jamen, israelere støtter op om Trump, så er det måske en måde at legitimere ham på og skubbe dem lidt i retning af at stå ved deres republikanske rødder og at stemme på Trump den her gang. Ja, og måske dem, som tvivler lidt i hele den her debat, som jo er lige i øjeblikket. Lena Udgaard, tak skal du have, fordi du kom forbi. Selv.